Velkommen til Unifix. Dagens tema er søgning og faste søgninger. Jeg vil starte med lige at vise herinde, hvor jeg har på et lukker lige den her, på en debitor-skærmbillede, hvor at vi har mulighed for at søge på forskellige ting. Blandt andet har vi den trakt her, som vi kalder den. Så jeg klikker på den. Den kommer kun frem, hvis du kører musen op på kolonnen heroppe, så kommer trakten. Her kan man afgrænse og sige, hvad det er for nogen, man lige vil se. Blanke eller alle, eller hvad man nu har lyst til herinde. Og man kan selvfølgelig fjerne dem igen med at klikke på den der. Det er trakten. Det man også har, det er, at man har mulighed for, hvis man går op i min profil, så har man noget hernede, der hedder filtrere efter felt. Hvis jeg nu slår den til herinde og gemmer det i min profil, lukker debitor-skærmbilledet og åbner den igen, så vil I se, at jeg har fået en kolonne heroppe, en søgekolonne, eller en søgerække, eller hvad du vil kalde den, hvor du kan søge i forskellige ting. Du kan søge i den enkelte kolonne her. Det vil sige, nu kigger den kun i den kolonne, for at se de linjer, der ligger hernede under, hvor der står skov i. Det man også, jeg er ikke så vild med den her, men man kan kombinere den her med Ctrl F heroppe, den søgning heroppe, og du skriver Sund heroppe for eksempel, så viser den kun den ene linje, hvor der står Sønderskovvej. Jeps. Hvis man af en eller anden årsag nu synes, at det er lidt træls, jeg er ikke vild med den, som jeg sagde før, men den er jo faktisk ret god at have nogle gange, hvis du skal kombinere det på nogle skærmbilleder. Nu lukker jeg lige den her, fordi når du sætter den på op i din profil, så gælder den på alle skærmbilleder. Fordi så kan man gå herind, højre klik på en kolonne her, og så har du den her en vis filtrere efter felt, filtrere efter felt, og så har du muligheden for at gemme herinde, hvad det er, du gerne vil. Hvis jeg nu er en eller anden, nu bruger jeg lige den her, siger nu tager vi Danmark her, så viser den her kun Danmark. Hvis jeg af en eller anden årsag har et ønske om at få et skærmbillede, der kun viser de kunder, der er landet Danmark på, så kan jeg se nu her, at jeg har afgrænset den her, og så kan jeg gå op i layoutet her. Jeg skal være opmærksom på, at det jeg gemmer her, når jeg har den her åben, det er afgrænsning på, at der skal stå Danmark her, men jeg gemmer altså også, hvad det er for nogle felter, der er med. Så hvis jeg fjerner det her felt, så gemmer den både layoutet, som det ser ud her, plus at den gemmer, at der er afgrænset på, at det kun er land Danmark. Så kan man gå op og sige, hvis det her det er sådan, man gerne vil have, den skal se ud, så går man op her, og så siger man, trykker man på gem layout, gem under nyt navn, og så skriver man et layout-navn. Land kun Danmark, for eksempel. Nu kalder jeg den så RJ. Men det her land kun Danmark, det navn du får skrevet her, det er vigtigt, at man har det 100% som det står her, for det skal vi bruge lige om lidt. Nu annullerer jeg lige den her, fordi jeg har snydt lidt. Det vil sige, når jeg går ned og vil gerne lave et menupunkt, så går jeg ned i værktøj, hovedmenu, menu og hovedmenu, redigerer i hovedmenu. Jeg går ind og finder debitor herinde, fordi jeg har bestemt mig for, at jeg vil lægge den ind under debitor. Og så tager jeg og skriver en eller anden tekst her, kun danske debitor. Så har du kontroltypen her, hvor det skal være en form. Og så står der så her, kontrol debtor account hedder den her, så den her, lige i det her tilfælde. Og hernede skal man så skrive layout lige med, og det skal stå layout lige med stort L og lige med. Og så skal der stå det navn, som vi gemte den under før. Når jeg har gjort det, så vil jeg rent faktisk få et menupunkt herude, der hedder kun danske debitorer, og hvor den er afgrænset på land, og vi kan se hernede i venstre hjørne, at der står, at land er lige med Danmark. Og havde jeg nu gemt den med min kolonnesøgningsoverskrift her, så havde jeg fået den vist også, den kan jeg lige prøve at vise, filtrere efter tekst, efter felt, så står der også heroppe, man kan se, der står i der, selvom den er begge steder. Men så har du faktisk et skærmbillede, der kun viser danske debitorer. Hvordan ved du så, hvilket skærmbillede det her? Altså herover, når jeg går ind i redigere hovedmenu, herover, så valgte jeg den, der hedder debtor account. Det kan du finde ud af ved, at når du går ind på debitor skærmbillede herinde, så trykker du F12, og det var F12.
Når du trykker på den, så får du en kontrolnavn her, der hedder debtor account. Du kan også se, hvad kartoteket her, hvis du skulle bruge, hvad kartoteket hedder, men skal vi ikke bruge lige den her tilfælde. Men der skal du bruge det, der hedder debtor account. Fordi når du så går over og vil vælge den hernede, der kommer der en meget lang liste, som I kan se på den scrollbar der. Der ligger rigtig mange, så det er ret vigtigt, at man ved, hvad det er, den hedder, den man skal sætte på. Men har du valgt kontroltypen form her, så har du den liste hernede at vælge mellem. Og vælger du noget andet her, så får du selvfølgelig nogle andre valgmuligheder. Men det er den måde, man finder ud af, hvad det er for en kontrol, man skal have sat ind herinde, hvad det er for en, man skal vælge. Men husk, det der, det er vigtigt at layout lige med. Det skal der stå 100% lige med, som jeg har skrevet her, med stort L og lige med. Og så det navn, der kommer bagefter. Og virker den ikke, så er det højst sandsynligt, fordi du har skrevet navn forkert, det her navn forkert. Bum. Og så vælger man selvfølgelig det firma, man skal være i hernede. Men opsætningen er her. Og så ændrer man selvfølgelig bare lige kontrol, eller med den, hvis det er debit, så skal du selvfølgelig vælge den rigtige kontrol hen, og så de her rigtige layout navn. Det var alt, hvad jeg havde tænkt mig at fortælle om i dag. Tak for det.